Efter nogle tegninger og store armbevægelser og hvad der så jeg kunne fremlægge af billeder af figurer og alle mulige ting, som jeg har købt igennem mange år, så valgte jeg at tro på mit kurbad. Og det er jeg rigtig glad for, fordi jeg tror faktisk selv på, hvis man må sige det selv, at ja, det bliver en succes. Tak for det. Tak til DK-byg. Vi er ikke færdige nu, som er Lars Holst, som står for hele byggeriet her. Og jeg er hans præsident, kan jeg nok sige. Min bedste ven. Det er, men også nok det andet. Og så er der Anders, som er ansat hos Lars, som byggetilfører, det ved ikke, hvad man kalder det, men i hvert fald holder øje med håndværkerne. Og selv ikke gør det, så gør jeg det. Jeg har været i skolevognen i morges kl. 7 og synes, de har siddet en halv time derude og spist morgenmad. Den går altså ikke, så jeg gik ud med chefen og sagde, så kan jeg godt komme i gang, drenge. Det var de ikke lige vant til, kunne jeg høre på. Men tusind tak til DK Byg. Vi mangler som sagt lidt endnu, før vi er helt færdige. Jeg siger også tak til Helsingør Kommune for at gøre det muligt, at jeg kan få lov at bygge det her projekt. Teknisk forvaltning har været her i dag. Jesper Marstrand med brandfolkene der, som skal godkende alle tingene, og vi har fået lov at køre videre. Der var nogle små bemærkninger, som Lars kan tage sig af. Det var noget med døre, eller de der sidder med dørene, tror jeg. Men ellers så tror jeg, at de var ganske tilfredse med projektet. Uden jer havde jeg jo ikke kunne bygge det og rive huset ned, og jeg kan også være, at jeg har været lidt på hos jer. Men jeg vil helst have min lille nu, sådan. Den dag skete der noget med Hornbæk. Rigtig mange kunne efter denne begejstringens opsang godt se, at tiden var passet at vente på, at det gode igen skulle komme til Hornbæk af sig selv. Den tid, den var passé. I nedgangstider med lukning af butikker og restauranter, er det den, der har is i maven, og så går mod strømmen, der har mulighed for succes. De kreative ildsjæle, der påtager sig udfordringen, hvor andre giver op. De, der har modet på at afprøve nye måder. De, der har modet til at løbe en risiko. Det er selvfølgelig dem, der brækker halsen, hvis de er for tidlige ude, men også dem, der har bragt sig et skridt foran, hvis det går godt. Ordet hvis, tror jeg ikke findes i dit ordforråd, Ibsen. Når jeg ser dine butikker, ser de bare anderledes ud. Man kan ikke gå ind i din blomsterbutik, uden at blive i godt humør. Og selvom man møder din nyfortolkning, og det gør man hele tiden, at dunkers gamle 60-rund produkt gummistøvlen, kommer man til at smile. Man glædes ved udtrykket af funktionelt design, og venter spændt på, hvornår det markedsfører en galoche, der bliver hvermands eje. Det kommer ikke. Det glæder jeg. Og nu er det så venlighedsbranchen, der er din næste hjertebank. Det gamle, noget nedslidte og triste Puk, forvandlet til, ja, Hornbæks nye indsted, gætter jeg på. Der, hvor hornbækker og turister mødes med søgning efter velvære som begrundelsen, men måske med oplevelsen som det incitament, der får gæsterne til at komme igen og igen. For det er det, du kan mere end nogen anden skabe oplevelser. Det er ikke undre, at du nu også er nomineret til årets ejerleder i hovedstaden, årets ejerleder, jeg synes, det er et mærkeligt ord, men ja, det hedder det altså, ja, det i hovedstaden. En pris, der gives til det modeste talent. Jeg synes, talent, der plejer at være nogen, der er sådan 20. Ja. Du ser også sådan ud. Og tak. Og du går hen, jeg, så har jeg ikke stemt. Tillykke til dig med det nye center, med de bedste ønsker for fremtiden. Jeg er helt nye kurbad, lægge, leve. Hurra! Tusind tak. Jeg glemte en meget vigtig ting, og det var lige til sidst. Det glemmer man jo desserten. Det er dig, Lars. Som det ser ud. Indregner du har suset rundt i mørke, og der ikke er lavet lys endnu udenfor, og plantet og reageret af den. Tusind tak. Og så dig, Andreas, for en god støtte i det hele. Tak for det. Og tak for en fin ting. Nu skal jeg vise nogle ord. Ja,
af tingene er blevet sagt. Men jeg plejer jo altid at være dine hårdeste modstander. Men jeg synes, i dag, så skal det trods alt lyde nogle bedre toner. Hvornår var det, du købte grunden? Ja, det er meget år siden. Ja, det kan jeg ikke huske. Det var i december 2010. Så det er trods alt lykkedes på under 3 år, lige på nær en måned, og få projektet op at stå med alt, hvad det indebærer. Vi har været igennem 2 lokalplaner i kommunens regi, hvor den sidste er den store lokalplan, der dækker hele området, og hvor vi fik tilladelsen på plads med det hele. Jeg tror, jeg er den, der har sagt nej til det her projekt nok 1000 gange. Måske et sted deromkring. Men du har viljefast holdt fast i projektet. Selv i nogle svære sager har du stået fast, og du vil have det her projekt igennem. Og det er nok det, der er meget kendetegnet ved dig, at når du vælger noget, så får du det også udført. Ikke alle er selvfølgelig helt klar over, hvad Ilse bedriver på sådan en dag her, eller på sådan en kort tid. Jeg er helt sikker på, at Ilses PA og Vinnie er blevet klar over det. Men på den meget korte bane er vi ved at banke et helt nyt brand op, der hedder Cruise til sejlerfolket. Inden for de sidste par uger har vi åbnet en ny flagstore-butik i Stockholm. I sidste uge åbnede vi i London en butik. Og i dag er vi så her og står med åbningen af Kurbadet. Marianne, vil du?